står her for, til juniors linjeløb. Hvad tænker du om dagens løb? Jeg tror, det bliver rigtig spændende cykelløb. Jeg tror, der bliver mange angreb. Der er flere hold, som har sagt til mig, at de forsøger at gøre løbet hårdt. Umiddelbart er der ikke så meget vind lige nu her. Så hvis man skal gøre de andre trætte, så skal man ud og angribe. Og det skal være fra start af. Fordi der er den her bakke op til mål, men bortset fra den, så er der ikke så meget andet, som kan gøre rigtig ondt i benene i dag. Så jeg tror, vi vil se et løb, som bliver meget afvækstet med mange forskellige udbrud. Der vil komme nogle rytter afsted, og så vil de sidde og kigge lidt på hinanden, når først de kommer afsted. Og så vil vi blive hentet igen, og så er nogle nye, der kører. Der har været snakket meget om rutens hårdhed og sådan noget. Vi så ved damernes løb i går, at det faktisk lykkedes i 100 km ikke rigtig at lave et udbrud, fordi at der var så mange nedkørsler, og man den blev lukket hele tiden, og der var heller ingen vind. Kan det blive en kæmpe spurt i dag? Nej, jeg tror ikke, det bliver en kæmpe spurt, men det kan godt blive en spurt i en større gruppe. Jeg tror, at der vil blive forsøgt så mange gange, så på et eller andet tidspunkt, så er der noget af det rigtige, der kan køre. Der er ikke så mange af holdene, som satser kun på at komme ind på spurt. Måske lige DCR, kan man sige, og Herning kan måske også satse lidt på en spurt, men Herning har alligevel også nogle folk, som vil have gavn af at komme afsted i et udbrud, og se om de kunne blive danskmester i at sidde i et udbrud. Roskilde-folkene, de vil forsøge lige fra starten at gøre lidt hårdt, og vi må bare erkende, at Kjeldberg og Roskilde har et stærkt hold. Så sætter de sig for at rykke i højre og venstre, så kommer de igennem til en sammenspil. Og kan vi få nogle navn på, hvem ser du som favoritterne på den her rute? Hvis vi skal nævne de hurtige folk først, så er det jo Frederik Runenberg fra DCR. Det er Frederik Poulsen fra Herning. Det er måske fælles to hurtigste. Hvis de kan sidde og gemme sig og holde arme og ben inde i bussen hele dagen, så kan de vinde spuren her. Roskildeholdet, Kjeldberg og Roskilde, har hurtige folk. Altså, nu så vi Niklas Larsen sidste weekend som vandt en spurt, som faktisk også var oppe på bakke. Det minder lidt om den i dag. Anton Charming er også relativt hurtig. Rasmus Lund er hurtig. Så der er, altså, de har flere kort at spille på. Ja, Mathias Nonsgaard måske. Han er stor, men han er bestemt også en mand, der har vand i benene og kan vinde spurt. Jo, er der igen nogle U17 rytter, der er med. Er der nogen der kan gå hen og overraske Julius Hansen, eller andre? Jeg tror det ikke. Jeg tror, de får det svært, U17-drengene. Vi har før set, at de har kunnet gøre sig rigtig godt bemærket på enkeltstarten. Men når de kommer til samme starten, så mangler de noget i forhold til juniorne. Jeg tror måske godt, de kan sidde med, og måske også være med i en finale. Men jeg tror ikke, der kommer nogen sønderutter i top 5 i dag. Jeg tror ikke. Tak for det.